Hej, Hej. og Velkommen til til Dojo. Dojo. Ja, det er stadig lortenavn. Jacob Friis, men det skal hedde Dojo The Last Humans. Men vi laver en diskussion, så bare skriv noget i kommentarerne. Hvem er Tobi egentlig? Vi har fundet ud af, Obito, han bliver jo ikke reddet. Han kan ikke blive reddet, altså. Og Madara kan det heller ikke være. Nej, fordi han bliver ledet op igen. Og det viser jo bare, at han har været død, ikke også? Og vi har fundet ud af, at det ikke er Obito alligevel, selvom alle jeres venner, alt det der pis siger, at det er Obito. Men det er det ikke. Det er det ikke. Nej. Vi ved det. Og hvis I vil sige noget om det, så kan I bare komme og sige det. Så skriv det ned i kommentaren. Vi skal nok prøve at svare. Og subscribe, det kunne være fedt. Var det det? Og husk at subscribe. Ja, fordi så sender vi trøjer, og vi kan lave fede præmier og sådan noget. Men så subscribe og skriv noget i kommentarerne, hvad I tror. Og I må også meget gerne, Hvis I ved det, så sig det. Ja, hvis I ved det, så prøv at sige det. Men I skal lige vide, det er ikke Obito. Vi er fuldstændig sikre. Ja, det var det. Hej. Hej.